Hey dudes, det er Comkeen her, og velkommen tilbage til Planet Base, hvor vi har unlocket den sidste planet, den aller sidste planet, Class S Suicide sværhedsgrad, og jeg har faktisk lige spillet et spil sådan lige en halv til en hel time for at få en idé om planeten, og dudes, det her, det bliver svært, det kan jeg allerede nu godt garantere, men jeg tror altså også, det bliver virkelig, virkelig sjovt, så jeg synes næsten bare, vi skal prøve at kaste os ud i det. Ja. Som I kan se her, så er der altså vand på planeten. Så der er rigtig mange steder, man ikke kan bygge noget. Så jeg prøver lige at se, om jeg kan finde et sted, hvor der måske ikke er så meget vand. Jeg ved ikke, her måske. Så ikke ud som om, der er så meget vand her. Vi vil måske gerne have lidt vand, bare for at jeg kan vise jer det. I don't know. Lad os prøve det her. Base S 72. Suicide 72. Er I klar, dudes? Den sidste planet. Planet Base. Here we go. Man kan altså ikke bygge der, hvor der er vand. Nu finder vi ud af, om vi har valgt et godt sted, eller om et ikke særlig godt sted. Hvis vi mangler plads her, så er vi altså lidt screwed. Men det finder vi ud af. Man starter med to arbejdere, og en biolog, en ingeniør, og en robot. Det er det. Vi er fire. Jesus Christ. Det er jo ingenting. Okay, så lad os lige få en idé om, hvor vi kan bygge hen af. Vi kan bygge herover. Vi kan bygge hele det her område. Okay, så det, der kommer basen til at være. Alright. Så det her sted, der skal være strøm, tror vi. Så vi fjerner den her. Go away. Så allerede nu går vi i gang med at bygge en solar panel. Lad os bygge den her, og så bygger vi en... Vi skal bygge den her, før vi kan bygge solar panel. Slap af. Så bygger vi en power collector. Det er. Jeg ved ikke, hvor det skal være den. Alright, there we go. Så er vi ligesom i gang. Så er vi i gang. Og der er jeg vender lige sådan den her en lille smule. Like this. Så bygger vi en airlock. Det er. Vi bygger en oxygen generator. Jeg kunne rigtig godt tænke mig fra starten af at bygge den lidt større. Vi prøver at se, om vi kan få det til at række med ressourcerne. Med ressourcerne, vi har okay mange ressourcer, synes jeg. Vi har 41 tilbage lige nu. Men jeg tror, vi skal fokusere på at få en landing pad rimelig hurtigt, så vi kan få nogle flere folk. Jeg tror, en landing pad vil være vigtigere end et sted, de kan sove lige nu, faktisk. Det tror jeg. Det finder vi af. It's gonna be fucking awesome. Structures has been built. Alright, vi skal også have vand. We need water. Looks right. Lad os bare bygge den næste største her. Der. Kan det ikke være her eller sådan? Der. Men prøv at se her. Det blæser meget, men der kan også være cloud cover. Når der er cloud cover, så virker de her ikke særlig godt. Se, nu er der næsten ikke nogen skyer, og så virker den næsten fuldt ud. Hvis der er meget cloudy, så har den slet ikke virket. Så det, jeg tror, man skal have sådan en god blanding af både solenergi og windpower blandt andet planet. Og så er der nogle nye katastrofer, som vi finder ud af. Jeg har ikke læst op på dem. Så vi finder ud af, hvor vanvittigt det bliver. Jeg vil ikke opbygge den der. Alright, og den er oppe, så bygger vi... en kantine. Men jeg tror, vi har den her opbygget. Vi skal hele tiden holde øje med, hvor mange ressourcer vi er tilbage. Vi kan lige pludselig stå og mangler et eller andet. Så bygger vi en kantine. Det er. Se, nogle gange så skal man fjerne nogle af de steder. Det kan også være, at vi kan fjerne den her og den her måske ved at bygge bygninger. Det er sådan rimelig essentielt, at vi kan det, fordi det giver sådan en hel masse mere plads. Alright. Jeg tror ikke robotten... skal den køre igennem vandet, robotten? I don't know. Bygger vi den her. Og så bygger vi en biodome. Jeg har ikke på forhånd regnet ud, hvad vi skal bruge ressourcer til de forskellige ting, så jeg håber lidt, at det kan lade sig gøre det her, jeg tænker. Men det spil, jeg spillede, der byggede jeg en lille biodome, og der blev altså hurtigt for lille. Nu prøver vi at se, om vi kan få bygget en medium her. Der vi go. Må vi lige holde øje med, hvor mange ting vi kommer til at have tilbage. Så vi skal have en mealmaker. Vi har stadig masser af bioplastik. Vi skal have en vandting, den er vigtig. Vi skal have et bord, de kan sidde og hygge sig ved. Skal vi bygge det lille bord til at starte med? Bygger det lille bord til at starte med. Videoskærm. Det er. Alright. Bum. Easy peasy lemon squeezy. Nu har vi både vand. Vi har strøm. Jeg tror allerede snart, vi skal ud og have en vindturbine. Vindturbine. Jeg tror, vi skal have sådan en som det næste, faktisk. Når vi får det her, så kan vi lave mad. Og så tror jeg, vi skal fokusere på at kunne producere materialer. Så vi skal have en mine. Den bliver den næste. Det skal da blive awesome, mans. Okay, så den her op at køre, så lad os lige allerede nu få gang i... noget ris. Noget hvede.
noget tomat. Noget salat. Så vi kan bygge... What? Var det ikke medium, jeg byggede? Og så vil jeg ikke engang tænke på, hvor lidt der kan være i en small. Der kunne være fire, den er. Alright, jeg synes allerede nu, den er for lille. Det var da mærkeligt. Alright. Men hvis man... Det her det er en medium, hvis man bygger. Det er sådan en polarvig version. Oh. Det var ikke den. Alright. Okay, men medium er åbenbart bare så åndssvagt lille her. Så der er der ikke rigtig noget at gøre ved, tydeligvis. Alright, nu bliver det dag. Forhåbentlig så får vi noget... Vi skal have lidt wind power nu. Wind power. We need it. Vi skal bruge sådan en her. Lad os lave... Skal vi lave den største? Lad os lige, hvor mange ressourcer vi har. Så har vi 20 tilbage. Lad os lave den største. Jeg ser mig, jeg ikke kan bygge der. Hvordan? Byg den der, mens. Alright, de må simpelthen sove på gulvet lige nu. Survival has been reached. Fordi vi skal nemlig have bygget... Nu skal vi have lavet en mine. Men vi skal have sat den op, så den... jeg ved ikke engang. Er det her et bjerg? Kan man bygge en mine her? Lad os prøve at se. Kom tilbage, musik. Okay, det er det her bjerg. Vi kan bygge en mine her. Men det, inden vi gør det, så skal vi have en... Processing plant. Der. Kan vi forbinde de her to? Nå, det kunne vi ikke. Fedt. Der. Skal vi have en airlock? Det var ikke der. Airlock. Der. Og så kan vi forhåbentlig bygge mine eller andet ikke. Et eller andet fornuftigt sted her. Lige præcis der. Perfekt. Nej, nu er vi nødt til lige at få bygget de ting, og så er vi nødt til at se, hvordan det ser ud med ressourcerne bagefter. Fordi så tænker jeg, at vi skal have en starp, ikke en starport, en landing pad bagefter. Jeg skal lige se, der står, vi har 18 free. Jeg tror bare, det er fordi, de ikke er båret med det. Jeg tror først, de står som taken, når de rent faktisk er lagt på en plads her. Så nu står der 17 free. Ja, så vi kan ikke regne med det tal endnu. For det slet ikke. Og hvad koster en starport? Hvordan der står. En landing pad selvfølgelig, den koster 4. Oh, så den skal vi have. Og oh, vi skal også have en vi skal også have to maskiner herinde. Vi skal have sådan en her. Og oh, vi skal have sådan en her. Bum. Alright. Så har vi skal bruge 4. Vi skal helt sikkert også have en power collector mere. For lige pludselig så er der overskyet. Og oh, det blæser ikke. Og så er vi så meget skudt. Ja, vi skal have en power collector mere. Sådan noget af det næste, tror jeg. Kostede 2 den der. Kan jeg synes det ikke får plads? Jo, det. Det gør jeg vel lige. For det var min oplevelse, da vi lavede den her, da jeg lavede den her gennemspilning før, at der var simpelthen ikke, vi løb hurtigt tør for strøm. Så om natten, prøv at se, nu er det helt overskyet, og det blæser slet ikke. Igen er vi altså natter strøm lige nu. Så bruger den her, så derfor så skal vi fylde op her, så vi får en masse strøm. Men ikke kommer til at skulle bruge så meget strøm. Og lad os holde op med vores thingies. Jeg tror lige nu ser det fornuftigt ud. Synes jeg. Ligger de godt nok at sove på gulvet? Det kan vi ikke gøre så meget ved. De må sove på gulvet. I don't give a fuck. Undtagen vores bot. Hvad hedder den? Hvad hedder du bot? Skal vi vide, hvad det hedder? CR1. CR1 skal aldrig sove. Nå, der er jo. Alright. Er der lagt metal ud på dem alle sammen nu? Så vi... Hvor mange har vi fri så? Vi har 6 fri. Nu bare se, hvor hurtigt vi løber tør for metal. Okay, så nu bygger vi en starport. Eller ikke. Jeg bliver ved med at sige starport, det er det altså ikke. Altså en landing pad. Enten skal man den her, eller også skal den bare være... Kan den ikke være her? Okay. Jeg ved ikke sikkert, vi kan fjerne det her. Det kunne godt måske være hernede. I don't even know. Lad os bygge den her. Alright, er I oppe nu? Er I vågne nu? Kan I begynde at arbejde nu måske? Det vil altså være fint. Er det ikke under serie 1, der skal lave det hele? Se, men det blæser rimelig meget lige nu, så vi får rimelig meget strøm. Men jeg tror, det er helt afhængigt af, at vi har nok power collectors på den her planet her. Det er mit indtryk i hvert fald. Man skal have masser af power collectors, så man hele tiden har strøm nok til lange perioder, hvor der ikke er noget, hverken sol eller strøm. Så nu har vi fået bygget vores power collector mere. Så kunne den gerne begynde at blive fyldt op der. Men vi har de to, så tror jeg også, vi kan holde den gående. Et stykke tid nu i hvert fald. Får vi bygge vores mine? Hvorfor bygge den? Sådan. There we go. Hvorfor er hun så sur? There we go. Nu har vi en mine.
Nu kan vi generere vores eget. Vi har ikke bygget den der endnu. Fedt. Det er fordi, vi ikke har en, vi har kun én ingeniør. Han har ikke rigtig lavet noget endnu. Jeg havde da ikke noget musik. Det er vildt irriterende, når der ikke er noget musik. Men der skulle være nogle nye katastrofer på den her planet. Blandt andet thunderstorms. Og jeg glæder mig ikke. Okay, det er forkert at sige, jeg glæder mig til at opleve dem. Det bliver spændende i hvert fald, lad os sige det sådan. Landing pad. Alright, vi vil gerne have, vi vil ikke have traileren endnu. Vi skal have workers og biologer og en medic skal vi også. Vi har ikke nogen medic. Alright. Så nu har vi én metal tilbage. Nu har vi ikke noget metal tilbage. Vi har én. It's not enough. Men vi har, så vi kan alt. Vi kan overleve. Ish. Så længe vi kan tiltrække nogle flere arbejdere, så er jeg sådan set glad. Det kan vi forhåbentlig snart. Så vi skal bygge et sted, de kan sove som noget af det næste. Det er faktisk rimelig vigtigt. Rimelig vigtigt. Så kan jeg forbinde de her to? Nej. Jeg vil godt tænke mig på tid at fjerne den her. Og så bygge den større. Det vil gøre, hvor mange arbejdere har du? To arbejdere. Perfekt, så har vi fire arbejdere. Så vil vi gerne have nogle biologer. Hvor der er 50 biologer og 50% medic. Men vi skal bruge en medic. Vi har 0 medics. Vi skal bruge en medic. Alright. Så de producerer malm, og så får vi noget metal. Jeg tror, vi er lidt nødt til at lade dem arbejde lige nu, for vi, får ikke, vi har ikke noget metal. Vi skal bygge et dorm. Hvad koster et dorm room? Det koster 2 metal. Alright, men det er fint nok. Det kan vi sagtens overleve. Det er bare, hvor den skal være henne, så. Her tror jeg er fint. There we go. Så den koster 2 metal, plus den her, der koster 1 metal. Så vi skal bruge 3 metal. Det betyder altså, at den her skal arbejde hele tiden nu. Og så skriver jeg, at vi skal have en sickbay som noget af det næste, fordi lige så snart de begynder at arbejde nede i mine her, så kommer de til skade. Vi ved det. Så hurtigt kommer de til skade. Kom nu. Det er thing, man. Og så skal vi virkelig til at holde øje med vores powerbrug, tydeligvis, fordi nu er det, hvad er det nu? Okay, det er nat. Det er nat, så derfor er der slet ikke noget sol. Men prøv at se, nu bliver det dag, ikke også? Og den er allerede halv overskyet. Det er noget rigtig, rigtig snoller. Jeg tror, vi skal have flere. Vi skal have en power collector mere. Nu tror jeg, vi fokuserer på at bygge vores storm. Så bygger vi en sickbay. Og så bygger vi... så fokuserer vi på strøm igen. Det er ikke sikkert, at vi får flere kolonister nu, når vores welfare er poor. I don't know. Jeg ved det ikke. Må ikke den bliver bedre, vores welfare, lige snart de får et sted at sove. Vi mangler kun én. En eller anden arbejde lige med den her. Kan vi ikke... aftale det, måske. Det kunne også være fint. No. Men jeg tror, det var fornuftigt, at vi startede med at bygge de store ting. De små ting, jeg synes ikke rigtigt, det giver sjældent mening at bygge de små ting. Fordi man løber så hurtigt tør, altså det er så hurtigt spild af ressourcer at bygge så små ting. Det vil vi gjort, bygger vi den. Hellere spare, hellere betale, så synes jeg, at vente på nogle af de andre ting. Og så bygge store power collectors og store wind turbines til at starte med, synes jeg. Det kan godt være, det bare mig. Så skal jeg en bunk bed. Er en nok til at starte med? Hvor er vi bygger to? Vi bygger to! Forhåbentlig kan vi generere nok strøm til at få fyldt dem her op igen. Og så begynder vi allerede nu at være low på power. Han ser det nu. Very poor! Åh nej, nu får vi sgu slet ikke nogen nye folk. Alright, men vi er også self-sufficient i det omfang, at vi har godt nok ikke nogen medics. Det er nok det største problem nu, at vi ikke har nogen medics. Men nu er de bunk beds. Betyder det noget for vores velfærd? Måske. Ja, måske. Måske ikke. Stil lige igen, mand. Jeg ved det ikke. Jeg ved det ikke. Ja, vi har én metal nu. Så hvad er det næste, vi skal have? Måske kunne du kunne måske lige vente med at sove, og så ikke sove på gulvet. Se der. Kommer der nye? Hvad kommer der? En biolog? Okay, så lader vi den lige stå på... hvad står den på? Den står på halv. Jeg kan ikke huske, hvad for knap der. Er det ikke F4? Er det ikke F5? F5. Vi har 0 medics. Vi har 2 biologer. Power storage is low. Ja, det tør jeg med at sige. Prøv lige at slukke den der. Oh. Turn it off, man. Den der også. Og se, når det er helt vindstille og nat, så er vi altså bare screwed, ja. Mega screwed. Oh no. Please begynd at blæse lidt. Nej. Disable.
Ej, hvor er vi screwed? Vi skal så meget have flere apocalypters, og vi skal bare fokusere på strøm nu. Det er det eneste, vi skal fokusere på. Power, power, power. Kom så, bliver det dag nu. Oh no. Power online, man. Så nu bliver det dag, og prøv at se vores overskud der. Prøv at se, hvor overskud der. Prøv at se, hvor lidt den genererer. Den kunne generere 50, og den genererer 16. 18. God damn it. Okay, enable. Grid. Og der vil jeg lade den her være slukket. Mens vi lige genererer strøm. Hvad kommer du med? En medic. Alright, så nu har vi en medic. Lad os få nogle flere workers. Og en engineer også, vil vi også gerne have. Vi har kun en engineer. There we go. Lad vi lige... Nu skal vi fokusere på at manage vores power her. Hvordan ser det ud med mentalt? Vi har to. Kan vi bygge en... jeg tror, det er de her vindmøller, der giver mest, men... Må jeg ærligt sige, jeg ved det faktisk ikke. Se... Der. Lad os bygge den i hvert fald. Så er det kun medium, vi får bygget. Hvor der er cancel den. Kan vi bygge... Hvad koster en large? 4. Det var det, jeg lige sagde med, jeg tror bedre, det kunne betale sig at bygge large. Så jeg tror altså lige, vi gør. There we go. Og vand ser umiddelbart fint ud. Det gør det faktisk ikke. Vi skal snart have en vand med os. Det er i hvert fald lige knepen nok. God damn it. Okay, så lad os gang i den her. Så mine arbejdere kan lave noget. Hvordan ser det med mad? Det ser okay ud med mad. Vi er nogenlunde ovenpå mad. Hvad laver den her mad? Den laver basic meal. Ja. Vi skal have en større dem her. Vi skal så meget have en større dem. Det eneste, der irriterer mig nu, er, at jeg kan ikke rigtig rive den der ned på noget tidspunkt nu, tror jeg. Der har været en engineer mere. Alright. Spørgsmålet er, om vi skal sige, at vi har nok folk lige nu. Hvor mange har vi? Vi er kun 4 arbejdere. Vi skal have en portion arbejdere mere. Det er simpelthen nødt til. Jeg tror, vi skal op have 8 arbejdere og sådan noget. Men jeg ved ikke, om vi kan understøtte med maden. Med den her lille mother satan her. Hvorfor er den så lille? Jeg tror ikke, jeg kan rive den ned, for jeg kan ikke forbinde de her to, tror jeg. Ja, det kan vi ikke. Hvis jeg kunne forbinde de to, så tror jeg godt, at vi kunne rive den ned. Men så vi kan ikke rive den ned. Hvor står der? Recycling this construction would split the base in two. Så jeg er på en eller anden måde nødt til at få forbundet de her to, før vi kan rive den her ned. Men det kan også godt være, at vi kan det. Lad os lige lege for sjov med, at vi byggede en stor biodome her. For måske kunne vi så forbinde de to her, jeg tror. Jeg tror det ikke. Men hvis vi bygger den her, og så bygger et eller andet hernede. Ja, det tror jeg, det er det, vi gør. Det er det, vi gør. Når vi har metal. Power storage is low. Sluk. Alright, vi skal have bare så meget have bygget sådan en vindmølle mere. Der mangler 2 metal. Har vi, så vi kan lave dem? Ja, det har vi. Power storage is critical. Okay, der kommer noget arbejde der, så slukker vi den her. Sluk. Sluk. Der. Hvad med den her? Den kan vi også godt slukke. Når det her er slukket, så kan vi så godt slukke den også. There we go. Nu får vi en lille smule mere strøm. Okay, så vi skal bygge den her, og så skal du høre, vi skal bygge en power collector mere, og en vand mere. Og så tror jeg, vi er ovenpå. Den her planeten kommer så meget til at handle om strøm. Strøm og plads. Vi skal på en eller anden måde hernede og bygge os. Strøm og plads bliver et kæmpe problem på den her planet, tror jeg. Jesus Christ. Okay, men vi har masser af bioplastik. Hvis det skulle være godt for noget. Det har vi altså. Bum. Easy peasy, lemon squeezy. Vi kan snart få bygget den her. Sådan. Vi kommer med den der. Og så tror jeg, vi sætter den til at bygge en power collector mere. Det går, at vi bare skal sætte den til at bygge den store. Det gør vi. Wind turbine has been built. Alright, så lad os få gang i den her. Hvor mange arbejder er vi nu? 6 arbejder. Jeg tror, 6 arbejder er fint. Vi har været en lille smule heldige med, at der ikke er nogen, der er kommet til skade endnu. Nej, vi skal ikke have flere. Vi skal ikke have flere folk endnu. Så kan vi ikke følge med mad, tror jeg. Jeg tror slet ikke, vi kan følge med mad. Jeg synes, der lige var en biolog mere. Skulle der være en biolog mere? Alright, det skulle lige være en biolog mere. Det er det, vi skal. Kom med en biolog.
en biolog eller to. Food stocks er nemlig low. That's no good. Alright. Alright, biologer, gør lige noget. Få lavet noget mad. Det er en meget fed planet der. Den er der anderledes. Nu har vi været på en ørkenplanet, en isplanet, og hvad var den sidste, vi var på? Det var sådan en måneplanet. Jeg ved ikke, hvad man kalder sådan en, men det var vi på. Og nu er vi på en planet med vand, eller... Jeg ved ikke, om det er vand. Det kan jo sådan set også godt være andet flydende stof. Men det, jeg tror, det er vand. Vi ved det ikke. Jeg tror ikke, vi kan drikke det. Dem er kørende. Nice. Skal vi tænde den der også måske? Det tror jeg er en god idé, Charlie. Goddammit. Hvorfor er der ikke noget ikon over den, når den er lukket? Alle de andre er der et ikon over, når de er lukket. Nu tænker den her. Stupid. Okay, bioplastik får vi lavet masser af i hvert fald. Hvad kommer der her? To biologer. Alright, og så skal vi ikke have flere lemmer. Jeg bliver med der. Jeg vil ikke gå. Og der har den første, der er kommet til skade. Alright. Når vi får bygget den her, så skal vi bygge en sick bay. Goddammit. Simpelthen så irriterende. Men der er ikke noget at gøre ved det. Vi har heldigvis allerede nu skaffet en medic. Så selvom vores welfare skulle blive super super lav, så kan vi forhåbentlig få reddet vedkommende, når vi på et eller andet tidspunkt får bygget den her, og vi kan bygge en sick bay. Men lige nu, der arbejder vi altså på at få bygget den her først. Jeg tror seriøst, den er vigtigst. Vi har umiddelbart en malm til den. Så længe den her kører hele tiden i hvert fald, så er vi glade. Super glade. Det er vi ikke jo. Den mangler fire, og der er en der, en der, og så er de ved at lave den tredje der. Alright. Food stocks are low. Ja, jamen, nu har vi da masser af biologer i hvert fald. Jeg tror, de vokser, uanset hvad man gør ved dem her. Så længe de bliver holdt i god stand, så vokser de. Men når der er en biolog ved dem, så tror jeg, det går stærkere med at gro tingene. I don't know, det er mit indtryk i hvert fald. Lad os prøve at se. Kommer der mad her, ikke? Bum. Bum. Kom der tre mad. Der vi go. Jeg tror, det er fint nok. Jeg tror, det er fint med mad lige nu. Primært fordi, vi er så mange biologer. Så vi skal bygge den her, og skal vi så meget bygge en sick bay. Altså bare den her, vi venter på nu. Jeg tror, det kunne svare sig at bygge en mere af dem allerede nu. Lad os prøve. Vi har en del arbejdere. Det kunne godt være. Vi prøver. Forhåbentlig får vi bygget den her, og så skal vi bygge vores sick bay. Og så er vi ovenpå. Ovenpå. Alright. Hvordan? Nu skal der bare ind og arbejde der. Det var fint, hvis I begge to kørte hele tiden. Gør de ikke. Alright, fedt. Nu kører den ene, men den anden ikke kører. Goddammit. Det er thanks, man. Vi mangler stadig tre. Vi har masser af metal. Jeg tror... Skal vi sige, at vi gerne har nogle flere arbejdere? Jeg synes stadig, vores mad det er sådan lige knepen nok. Lad os... Nej, vi venter. Vi skal ikke have flere arbejdere nu. Vi skal først ovenpå med de her ting her. Så længe der ikke er flere arbejdere, der kommer til skade, så tror jeg, det er fint. Kæft, de æder hele tiden der med, mand. Det er helt vildt. Det er jo ikke, jo. Hvad laver du? Han fikser botten. Jeg tænkte, what the crap. Der er ikke ressourcer over endnu. Du kan ikke lave noget endnu. Alright, så lige nu venter vi på, at vi får bygget vores power collector, og at vi får bygget en sick bay. Det er så det næste, jeg vil arbejde på. For at bygge en sick bay, så tror jeg altså, vi er ovenpå. Men dude, hvis I gerne vil se endnu mere planet base for den her, den sværeste planet i spillet, Suicide Class S, så er I nødt til at smide mig en kommentar, fortæl mig, hvad I synes, og så håber jeg helt vildt meget, at vi ses i næste afsnit.